Hvordan er det sådan for dig at være tilbage i X-Factor Land for en aften? Jamen altså, det er jo bare sjovt. Det er sjovt, og det, man kan sådan mærke finalefornemmelsen i maven, fra man selv var med. Og ja, selvom selvfølgelig programmet har ændret sig, siden jeg var med i første sæson, så synes jeg stadig bare, at man ved bare, hvordan det er. Ja, hvordan synes du, det har ændret sig? Men altså, det har ændret sig på den måde, at du får ikke en pladekontrakt, som man gjorde dengang. Jeg synes egentlig, det her, man kan få nu, er lidt bedre med et forløb end producer. Det tror jeg, det giver mere i sidste ende. Måden, man håndterer deltagerne på fra dommernes side, er også markant anderledes. Var tonen lidt hårdere dengang? Det har man så fornemmelse af, eller hvordan, hvad mener du med dommerne og håndtering? Jamen, forstået på den måde, da jeg var med, der pendlede jeg frem og tilbage fra Aarhus. Både i min venindes meget lille kollegie, på hendes lille kollegieværelse, og vi flyttede ikke ind i en lejlighed et sted, og vi var ikke i studiet indspille alle tingene først og så videre. Så det var sådan meget jeg kan huske, Remy han på et tidspunkt ringede til mig, da jeg stod i NATO og spurgte, om jeg ikke lige ville synge et omkvæde, for han skulle lige høre det igen. Så jeg måtte gå udenfor og stå og synge. Det tror jeg ikke, de gør i dag. Lad mig sige det sådan. Hvad tror du X-Factor har betydet for dig sådan efterfølgende? Det har været startskud til, at folk de, har vidst, hvem jeg er. Så de har haft lyst til at booke mig og hyre mig. Det skaffer jo til at starte med et publikum, kan man sige. Og det, jeg så har knoklet for de sidste 10 år, det er at vise, at jeg kan mere end det, som folk så. Men også dygtiggøre mig og få et større publikum. Og det synes jeg, jeg har formået, uden at skulle være på røde løber og udgive CD'er og alle de her forskellige ting. Ja, men udgiver jo ikke CD'er mere, men altså, du forstår, hvad jeg mener, ikke? Hvad tror du, fordi når man ser tilbage sådan ud over, altså, det synes mig, at sæson 1, at der var dig, du har haft gang i din med kor og så videre, ikke? Gospel selvfølgelig, og Martin, som jo skal til at åbne orange scene til sommer, ikke? Basim, der ligger øverst på hitlisten, ikke? Altså, hvad tror du, der var så specielt ved jeres sæson? Fordi I har trods alt klaret jer lidt bedre, sådan, hvis man skal se det musikalsk, ikke, end resten. Jeg tror generelt, at der altid er noget specielt ved første sæson. Det er både Big Brother og Robinson. Altså, man husker det på en anden måde. Og så tror jeg lige præcis for X-Factor, så tror jeg, at det er fordi, der var ingen, der regnede med, at det ville blive til det her. Altså, da jeg gik ind til det, der tænkte jeg, hvis det bare kunne blive sådan en mild form for Stjerne for en aften, eller Scene af din, eller et eller andet, du ved. Jeg havde jo ikke anet, hvad det var for et cirkus, jeg trådte ind i. Nej. Altså, det var fantastisk. En fed rejse at være på, men det var meget intenst og meget overvældende, den opmærksomhed, det fik. Så jeg tror, det er derfor. Jeg tror simpelthen, det er fordi, at hele Danmark var med. Alle blev taget med storm. Der var ikke nogen, der har regnet med det. Så jeg tror, det er derfor. Og så også bare, fordi vi er vildt dygtige. Sidste spørgsmål. Nu slutter det på DR. Hvad tænker du om, at I skal over på TV2? Jeg synes, det er spændende, det skal til på TV2. Jeg tror, at det kan åbne for nogle nye muligheder. TV2 er en anden kanal og har måske en anden fremgangsmåde med det. Programmet er jo det samme. Altså, jeg tror ikke, man kan ændre så meget på det. Men jeg tror, det kan give det måske et nyt pust i virkeligheden. Fordi X-Factor er jo et godt underholdningsprogram. Så jeg tror, at det tror jeg godt, at TV2 kan løfte. Hvem håber du skal være de nye dommer så? Monique, så slipper vi for Blackman. Det tror jeg ikke, vi gør. Jeg ved det ikke. Jeg vil da gerne være dommer. Det er modtaget. Hallo? Jamen, god aften. Tak.